Sandt nok, Luna. Ja, det er allerede aften, så jeg må hellere se at komme op på himlen igen. Selvfølgelig, men skal vi to ikke synge en farvelsang, inden du går? Selvfølgelig, Bjørn. Selvfølgelig. Hej, det var rigtig sjovt. Det må man sandelig sige. Men vi var knap begyndt, før dagen var forbi. Farvel, vi ses. Farvel, farvel. Nu siger vi hej med jer. Men hej, hallo, det skal nok gå. For vi ses jo snart igen lige her. Meget snart lige her. Farvel, vi ses. Farvel, farvel. Farvel. Hyggeligt at møde dig her i det store blå hus. Vil vi vente på dig, så kom og leg. Så kom og leg. Så kom og leg. Hej, hej.